Indtil nu har vi kigget på, hvordan vi kan bruge ThinkLink videoværkstedet til at lægge mærker på film, der ligger på Skoletube. Men i denne film vil jeg vise dig, hvor enkelt det også er at tage en film, der ligger på YouTube og lægge et lag af mærker ovenpå på de film. Det gør jeg, når jeg er her på forsiden af Skoletube er logget ind og går ned og vælger ThinkLink. Og går op og vælger Create. Og vælger, at indholdet kommer fra en webadresse. Og her kan jeg så indsætte URL-adressen på den film på YouTube, som jeg vil bruge. Så går jeg over på en ny fane, vælger YouTube og udpeger den film, jeg vil bruge. Det kunne være den her. Kopier adressen og sætter den ind her. Sådan. Så er filmen hentet fra YouTube og ligger nu på ThinkLink. Og den titel, som filmen har på YouTube, er lagt ind som navnet på din film her i ThinkLink Video. Og den kan vi så gå ind og redigere. Det kunne være, at vi vil sætte mærke ind her. Ja, en film, som ligger. Sådan. Inden vi nu helt forlader værkstedet her, så vil jeg lige anbefale dig, at du går ned under Video Settings, og her går ned og vinger af, at der ikke skal være offentlig adgang til din film. Som standard, der vil det være sådan, at hvis du tager en film fra YouTube, så vil der være vinget af her, at der er offentlig adgang til det informationslag, du har lavet på filmen i det fællesskab, der ligger omkring ThinkLink. Det vil altså sige, at hvis du ikke vinger fra her, ja, så vil andre ThinkLink brugere kun se, hvad du lægger af informationslag på denne YouTube-film. Det ønsker jeg ikke, så derfor vinger jeg det fra her. Og her kan jeg så også eventuelt rette i titlen og beskrivelsen, hvis nu for eksempel min opgave hedder noget andet end det film, jeg har plukket, hedder. Og så vælger jeg gem. Herefter er indstillingerne på plads. Og så vælger jeg gem og exit. Når man så vil udgive sin film på SkoleTube, så skal man lige gøre følgende. Så skal man gå ned her og vælge del og vælge embedkoden her. Jeg siger Ctrl A og Ctrl C for at markere alt og kopiere det. Gå ind på SchoolTube. Vælg Upload. Vælg Embed. Indsætter den kopierede embedkode. Udfylder felterne med beskrivelse, søgeord, kategori og placerer det eventuelt i klassens kanal, hvor man vil aflevere i og vælger udgive medie på SchoolTube. Så på den her måde har vi nu taget en film fra YouTube, og vi har lagt nogle informationer på det i værkstedet Thinking Video, og har sluttet af med at udgive det som en film på SkoleTube. Så rigtig god fornøjelse med at arbejde med informationslag på film fra YouTube.